jeg skal i aftens tv-dagen lede dem på en lille tur ind i rusmidlernes dunkle og farefulde verden. Vi kender alle sammen beretningen fra Johannes Evangeliet kapitel 2, vers 1-11 om brylluppet i Kana, hvor Jesus, stærkt tilskyndet af sin moder, udfører sit første under ved at forvandle vand til vin. Det er en smuk beretning, der forklarer os, at indtagelse af alkohol er i fuld overensstemmelse med den kristne lære. Mad apropos kommer jeg netop selv lige fra min søster i Bramminge, der i går aftes holdt bryllup for sin ældste datter. Det var en fest, så atter og gang på gang vil vende op i mine tanker. Der blev drukket tæt den halve nat, og pludselig var der ikke mere øl i hanen, kun luft og skum. Der er det, at en af gæfserne, en lokal håndværksmester Ole Jensen, fortæller, at han er logebroder med byens depotindehaver, og festen kan fortsætte. Jeg skal love for, at beretningen om brylluppet i Kana stod lys levende for mig. På et tidspunkt faldt min søster i dyb søvn, og jeg måtte hjælpe hende op i soveværelset. Hun er fraskilt. Jeg bærer hende op ad trapperne. Jeg husker, at hun kun var iført en ganske kort nederdel og sorte strømpebukser. Og der er det, at det for første gang står mig klart, efter at have klædt hende af, for ikke at krølle hendes tøj, hvilken smuk og yppig kvinde min søster i grunden er. Og da hun vågner her til morgen, så husker hun intet om, hvad der var. Men lad nu det ligge. Beretningen om brylluppet i Kana skal fortælle os, og det skal være tv-dagens budskab til dig i denne aftentime, hvor du måske sidder med dårlig samvittighed og stirrer ned i din maltwhisky, at kristenlivet også omfatter rusmidler og fester. Drik kun til du mærker suset, indbyd blot den halve egen. Men sørg altid for at have nok i huset til også at byde din tv-dag. Så i Jesu navn da.